Den her video, den handler om skriftsprogsvanskeligheders fremtrædelsesformer inden for sprogforståelse i læsning. Og der er ifølge Elbro, Kane og Okels bog Læseforståelse, der er det grundlæggende i sprogforståelse i læsning, det er, at læseren er i stand til at lave sig en mental model af det, han er ved at læse. At læseren er i stand til at se det for sig, om man så må sige. Og det er selvfølgelig en evne i sig selv, eller en komponent i læsningen, den her sprogforståelse i læsning. Men under komponenten sprogforståelse i læsning, er der også nogle delkomponenter. Og en af de delkomponenter er ordforrådet. Og den delkomponent, der hedder ordforrådet, den skriver, den står der noget om i kapitel 5 i læseforståelse, indsigt og undervisning af Okil, Kane og Elbro. Det gennemgår jeg her nu. Så ordforrådet har altså en betydning for sprogforståelsen i læsning, men det er ikke ordforrådet generelt, det er ordforrådets dybde, ikke det spredte. Ordforrådets dybde, det er faktisk den enkelt faktor, der spiller den største rolle for læseforståelsen, eller for sprogforståelsen i læsning. Der henviser Elbro i læsevanskeligheder kapitel 9 til en undersøgelse, der viser noget om det. Den vil jeg ikke sige så meget om, men ordforrådets dybde er altså vigtig. Så når man har en elev, der er dårlig til at forstå det, han eller hun læser, og man har en fornemmelse af, at det kan skyldes et dårligt ordforråd, så er det første, man skal gøre, det er at finde ud af, hvilken af de her tre måder er ordforrådet dårligt på. Fordi ordforrådet kan være dårligt på tre forskellige måder. Der er nogle elever, der har et meget smalt ordforråd. De kender ikke ret mange ord, men de ord, de kender, dem har de dybt kendskab til. Og den slags dårlige ordforråd, den her slags ordforrådsproblemer, påvirker overhovedet ikke sprogforståelsen i læsning, men kan derimod påvirke afkodningsfærdigheden. Så er der en anden gruppe elever med dårlige ordforråd. De kender egentlig mange ord, de kan genkende mange ord, men deres kendskab til ordene er ikke ret dybt. Og det er den her slags ordforrådsproblemer, der påvirker sprogforståelsen i læsningen negativt. Så er der selvfølgelig også dem, hvis ordforrådet både er smalt og dybt. Og det er klart, så er der så en negativ påvirkning både af afkodning og af sprogforståelse. Tegn på et smalt ordforråd. Altså tegn på sådan et ordforråd, der påvirker ordafkodningen negativt, det er, at eleven kender færre ord, end man måtte forvente, hvor han... Altså han kender simpelthen færre ord. Der er færre ord, han siger, han har set før. Der er færre ord, han kender til betydningen af. Og der er færre ord, han kan bruge i sætninger, end hvad man måtte forvente ud fra alderstrinnet. Og der er nogle test, der kan afsløre, om eleven har et smalt ordforråd. Altså om han kan... færre af de her ord, end man måtte forvente ud fra hans alder. Og sådan nogle test, det er typisk nogle test i at forbinde ord og billeder. Der er jo rigtig mange ordforrådstest, hvor det handler om at læse et ord, eller lytte et ord, og så trække en streg hen til det rigtige billede. Og den slags test er altså bedst til at sige noget om afkodning. Bedst til at sige noget om afkodningsproblemer forårsaget af dårlig ordforråd. De er ikke ret gode til at sige noget om den slags ordforråd, der forårsager sprogforståelsesproblemer i læsning. Så er der nogle andre test, jeg lige har sat i parentes, fordi de tester både ordforrådets bredde og dybde. Men hvis man altså kun vil teste ordforrådets bredde, så skal man have fat i sådan nogle forbind ord med billeder-test. Nu kommer vi til den anden slags ordforrådsproblemer, nemlig manglende dybde i ordkendskab. Det er de her elever, der egentlig genkender lige så mange ord som deres jævnaldrende, men deres ordkendskab mangler dybde. Og det vil sige, at eleven kender færre ord på den her måde. Ikke? Altså her der definerer, når man snakker om dybt ordforråd, så siger man, at hvis man skal have et dybt ordforråd, et dybt ordkendskab, så skal man både kunne genkende ord. Man skal også kunne bruge ordet en sætning. Man skal faktisk også kunne give eksempler på ordet. Altså hvis man kender ordet stol, så kan man give eksempler på en stol. Kontorstol, lænestol, strandstol osv.
Man skal kunne give synonymer til ordet. Hvis man kender ordet stol, så kan man, kender man måske nogle synonymer, sådan sædemøbel eller noget andet. Man skal kunne give overbegreber til ordet. Man skal kunne sige, hvad er ordet for, hvad er stol for en slags? Jamen, stol er en slags møbel, så møbel er et overbegreb til stor, og man skal kunne definere adskillende kendetegn ved ordet. Hvad er det, der adskiller stol fra seng, for eksempel, altså fra andre lignende ord? Jamen, det er, at en stol, den sover man ikke i. En stol, der skal man sidde opret, og en stol kan sættes ind til et bord, osv. Man skal kunne sige alle de her ting om ordet, ellers har man ikke et dybt kendskab til ordet. Og de elever, som har et overfladisk ordforråd, altså den slags ordforrådsproblemer, der påvirker sprogforståelsen i læsning, de har typisk, de kender en masse ord, men de kan ikke rigtig give overbegreber til dem, de kan ikke sige synonymer, de kan ikke give eksempler på dem, og de kan ikke definere adskillende kendetegn ved dem. De kan måske nok bruge ordene i sætninger, og de kan også se, at de har set ordene før. De kan måske også sige lidt om betydningen, men de kan altså ikke de her ting med ord, som jeg har markeret med fed her. Elever med et overfladisk ordforråd, de er altså tegn på et overfladisk ordforråd, som man måske kan undersøge eleven for, er noget med at være langsommere til at aktivere forbindelser mellem ord. Så når man laver sådan nogle test, hvor eleverne skal finde synonymer til ord, så er de langsommere til det. De er også langsommere til at finde antonymer, altså ord, der betyder det modsatte. De er vanskelige, de er svære ved at finde ordforbindelser. Hvis man nu siger, nu nævner jeg nogle ord, så skal du sige noget, som det ord tit optræder sammen med. Så er den personer med dybt ordforråd, de siger lynhurtigt vand, når jeg siger salt, eller et andet ord, man plejer at forbinde med salt. Ikke? Men hvis jeg siger salt til de her elever med et overfladisk ordforråd, så er det rigtig, rigtig lang tid om at finde på et ord, som plejer at optræde sammen med salt. De er også langsomme til at danne abstrakte forbindelser. Så hvis man giver dem sådan en test, der hedder, hvilke to ord ud af tre har samme overbegreb, så skriver man for eksempel tog, rulleskøjter og rugbrød, så vil det tage dem lang tid at finde ud af, at det ikke er rugbrød og rulleskøjter, der har fælles overbegreb. Det er tog og rulleskøjter. Et tog og en rulleskøjter er begge dele kørende ting eller køretøj. Det er sådan set lige meget, hvad for et overbegreb man aktiverer, bare man aktiverer et overbegreb. Og der er det karakteristisk for de her elever med et fladt ordforråd, at de aktiverer ikke, de er langsommere til at aktivere overbegreber for ord. Så får de rigtig svært ved at læse både fiktive tekster og faktive tekster. Og den her langsomhed i at aktivere ord ytrer sig i, at eleverne er langsommere end klassekammeraterne til at afgøre, om ord betyder det samme, men de er ikke langsommere til at finde ud af, om ord rimer. De har sværere ved at udvide deres ordforråd, altså de har måske i forvejen et mindre ordforråd. Det er ikke altid, de har det, men efterhånden bliver deres ordforråd mindre end de andres, fordi de mangler den her dybde i deres ord. Fordi de har svært ved at se for eksempel abstrakte forbindelser. Og alle de her ting, de vil sandsynligvis ytre sig i, at de har en forholdsvis lav score i profilområdet sprogforståelse i nationale test i læsning. Sandsynligvis, siger jeg. Fordi profilområdet sprogforståelse tester man altså også for afkodning, for de skal jo læse det. Så den er ikke helt sikker. Man som tommelfingerregel har de her elever med et overfladisk ordforråd også en lav score i profilområdet sprogforståelse i nationale test. Der er nogle test, der viser, om ordforrådet er overfladisk eller dybt. Problemet er bare, at hver gang man tester, om ordforrådet er overfladisk eller dybt, så tester man jo egentlig også for ordforrådets bredde. Så tester man jo egentlig også for, hvor mange ord eleven kender. Så de her test, hvor der er noget synonymjagt, sæt en streg mellem ordet og det ord, det er synonym med. Dem kender I også godt. Eller billedbenævnelsestest, eller odd one out opgaver om semantik. Sådan noget med, her er tre ord. Sæt en ring om de to, der har fælles overbegreb. Alle de her test kan jo ikke undgå at også
at teste ordforrådets bredde, altså teste, hvor mange ord de kender. Så det er svært at finde. Man kan faktisk ikke finde nogen test, der kun tester dybden af ordforrådet, altså standardiserede test, taler jeg om her. Man kan selv lave nogle målinger, og det skriver Ogil Kane og Elbro noget om i kapitel 3 i læseforståelse, indsigt og undervisning, hvordan man selv kan designe målinger. Standardiserede test er der desværre ikke nogen af.